Au! Nice. Så sætter jeg dem sammen med sådan her. Og så er det som om, de skal sammen gå ind. Far. Ja. Far, og så finder vi bare en sort klods. Sorte klods er væk. Ej, hvorfor lader du den væk? Det er lige meget til det. Det er lige meget, vi klipper det bare. Nabo, hvordan klipper? Det kan vi bare gøre på computeren bagefter. Ja, det kan man klippe det. Det styrer vi på computeren, det er okay. Så, okay. Så vend den om. Vend huset om, ikke? Ja. Så filmer du bare i huset. Ja. Far, så flytter vi den lige den her, far. Ja. Så filmer du ind i huset, men ovlet skal også lige være på, ikke far? Men du skal først lige spille på ovlet. Og så skal det her spil kigge ud. Du skal ikke kigge indad. Ja. Vi filmer en film. Okay. Og så havner de sådan her inde i huset. Ja, jeg synes ikke, det er en god film. Diamant. Fuck, nu er der ikke noget mat. Hvornår er filmen færdig? Og så tænker jeg, så far, så stiller jeg lige figurerne her. Her, så stiller jeg et, for alle kan stå her. Det har jeg lagt mærke til. Ja. Så stiller jeg et sådan her. Ja. Og så min tur. Og så må du godt bruge de her. De her? Ja, det må du godt bruge, hvis der skal være flere figurer. Fordi det her, det dates til filmene, ikke for? Jo. Men jeg skal bruge flere figurer. Så Esther Alstensmad, far. Ja. Men jeg kan bruge dem som en pinde.